Sådan så skal den hænge. Præcis. Det er klog, hva'? Det var også det, jeg sagde. Det er fik. Det ligger jo 5, man kan godt se det. Ja, nu kan man godt se det. Bare se det nedenunder. Man kan godt Det kan helt man godt. Okay, her. Hey, Free Kickers Party! Tror jeg, det er faktisk part 2, det her. Okay, Free Kickers part 2! Vi laver også outtakes, det har Free Kickers lavet. Prøv at gå væk, der kom. Okay. Nakken, bør du stille dig klar? Hallo, hvorfor gør vi det? Jakken bold. Nakken, prøv at flytte dig. Hvordan er bold for morgen? Ikke lige nu. Vent lige. Vent lige. Så kommer hun. Pluk hende ned. Ej. Ja, du ikke have video hende der, vel? Allan, pluk hende ned. Nu skulle det godt. Allan, pluk hende ned. Så kan også godt en pige løbende. Så vi fik det. Håber, vi fik det virkelig godt skud. Giv mig den. Jeg skyder anden skud, må du træde mig nu. Fuck, jeg mener ikke knæen, jeg har. Hvem skyder så bagefter? Ja. Ja, er det rigtigt? Men jeg har haft knæskade i dag. Jeg har haft knæskade. Man lønner bold. Det kunne være, de bolden lidt for hårde. Ja, Nej, skyde nu. Nej, vent lige. Jeg gider ikke spare på mig lige nu. Prøv at lave den der sygeste skud, du nu ser. Gå lige væk. Nej, gå lige væk, gå lige væk. Holy shit! Hold nu kæft, mand! Hvis den ikke har skruet, så lad os sætte op i krydset. Jeg hader bare, når min bold de skruer. Det kan vi så ikke bruge. Kun hvis du skruer det, så ikke have det mere. De tophylder skulle have den. Jeg gør sådan her. Det der tager slet ikke det. Jeg måler dig. Jeg kan prøve at spille den. Nej, kom nu. Du skal ikke kun bruge den der bold. Ellers jeg henter den. Ja. Jeg henter den. Hvor fanden det? Hvor jeg henter den? Prøv at passe på, når kom hele tiden, men man kan ikke se med skud. Hvad? Nej, Nakam! Hvor er det til Nakam ødelægger det? Kom, hvis det er flot. Nej, okay, jeg gør ikke noget, hvis det er flot, så er det dumt. Kom nu. Dårligt. Ja. Børn, kan du give den hen den der gul bold? Jeg synes bare alle sammen, de er dårlige. Børn, kan du hente den der mango bold? Gå væk, skyd. Gå væk, Nakam. Det kan du godt tage med. Det er godt. Det er derfor, jeg flytter mig mega hurtigt. Gå væk, Nakam. Kom nu. Nej, han er altid bolden, og så skal jeg så åbenbart. Her er det sammen. Fuck, du har ringet. Ej. Jamen, du skød jo engang med den her. Det hænger skudt. Kun én gang. Mit knæ. Hvad er det selv? Fuck, jeg skruer. Her. Tak. Mit knæ. Okay. Pas lige på. Nej, kom med, pas lige på. Skal vi ikke spille et andet i stedet for at bare skyde? Jo. Vi spiller et andet, og så i alle. Vi kan godt gøre det. Sidder du der? Og jeg er også mega ring til at skyde altid. Pas lige på. Pas lige på, drenge. Må du prøve en gang? Nej, okay, fint. Jeg må ikke sparke lige bold igen. Nej. Jeg har brugt knæet. Du har sgu trække, Jeg er knæskadet. Har I forbinding hjemme, eller? Jamen, jeg har brugt det hele. Jeg er ligeglad. Giv mig det, du har brugt. Jeg har brugt det. Har du blivet død? Var den god, det der skud? Det er ikke fint. Nakken stod i vejen. Men jeg kan godt se den. Kan man det? Nå ja, okay. Mand. Hvor er det bold? Jeg skyder en anden bedste timer. Bare ikke mig en bold, det er lidt blød af brød. Helvede, mand. Knæ for helvede, men det kan også. Den er våd over det hele på sig. Satan, mand. Se min telefon. Den er freaking våd. Få det væk, Nakam, det der. Din telefon er så også våd. Er det bare sjovt? Er den? Nej, den er heller ikke. Det er bare på grund af, at jeg får livet. Jeg hader bare, når den rigtig skruer ind i midten, når den rigtig sidder på krydset. Ja, det skal Det skal altid skrue,
kamera. Lars, var det godt skud? Kan vi ikke spille noget? Nej, vi står og laver video. Lars, vi har lavet en video. Til? Lars, de er til Freakios. Free kicks. Til Freakios. Hvad er det? Vores videokanal. Det er så flot. Har I mange seere, eller hvad det hedder? Nej, vi er næsten lige lavet den. Det er mest svært at se på hvad hedder det nu? På YouTube. Er det? Ja, meget svært på Facebook. Spil den op, hvor du har allerede din bold. Gå lige væk. Vi kunne lave en blog eller sådan noget. Gå lige væk. Ja, så kan vi gå derpå. Ikke Facebook-blog med fodbold. Det har jeg set, det er mega dårligt. For helvede lort. Det er altså ikke så svært at få likes på blogger. Nej. Altså, jeg har heller ikke så mange. Jeg har kun 105. Bare skuden er kommet. De er mega store, de her sko, mand. Det skal I ikke have med. Prøv at se, Bjørn. Se, den er mega stor. For mig. Nej, jeg får en bold der. Jeg har ikke grunden det. Lad nu være nok ham. Ej, jeg henter pisse mange til dig. Ikke den her, den. Så siger du god tur. Mange tak. Heller ikke den. Jeg henter 6 gange bold. Men lad mig skyde med den så. Her. Jeg tror det. Okay, hold. Hvad er det? Den er god, den der. Det er roligt. Den er mega god. Hvis det var mere op, så kunne vi godt tage den. Klipper I det ud, eller hvad? Ja. Jeg har fundet siden. Den der var lidt dårlig. Vi henter den efter, vi skal lige bruge den bold der. Er det her ikke en klub? Jo. Alle spiller ind. Er det her alle? Det er også bagved dig. Nej, jeg den ikke sådan. Jeg ved ikke, om BB er større. Hvor det er så, jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, en PDS er. Væk med ham. Kun væk med ham. Kun væk med ham. Hvor kunne du få noget i luften? Fordi jeg var ikke noget. Jeg er noget skid. Fedt en kamp. Men når stopper i den der video, ja. Prøv bare ind. Jeg prøver så virkelig skide godt. Kom bare, kom. Du står lidt der med den god. Du tager ikke engang tilløb. Hvad fanden er det for tilløb? Det ved jeg godt. Du står kun 1 meter fra den. Kom væk, kom væk, kom. Væk, sådan der. Jeg tror, man kan se den på kameraet. Også bare lige stille lidt længere. Det var god. Ja. Jeg hader, hvor man sidder i midten. Ja, jeg kan godt, for den scorer så meget. I er mega syge til at Den scorer hele tiden vores bold. Jeg er mega ring til det. Det eneste, jeg laver i fodbold, det er at kunne tage bolden fra den, og så løbe. Ja, men prøv den. Allan, jeg har meget prøvet en gang. Jeg har ikke prøvet en gang, der har du prøvet den. Juju skal starte til fodbold. Hun ved ikke engang, hvad reglerne er, så hun ved ikke noget om det. Gør det hurtigt. Jeg skulle med de her bolde flere gange. Hallo, Allan. Jeg kan sgu...